Hej, Arm. Vi skal snakke om rusmidler. I dag er det cannabis, der står på skud. Cannabis, også kendt som marijuana, kommer fra flere forskellige planter. Den kan enten komme fra cannabisplanten indica, cannabisplanten sativa eller cannabisplanten ruderalis. Og den indeholder nogle psykoaktive stoffer. Det er THC, som står for tetrahydrocannabinol, som er den vi skal snakke om i dag. Og så indeholder den også det, der hedder cannabinoider. Normalt, når man indtager cannabis, foregår det gennem rygning på bong, eller joint, eller pibe, eller chillum, eller hvordan man gør det. Man kan også spise det i kager, i smør. Man bliver meget glad og afslappet, eller doven, når man vil. Man bliver mere tilbøjelig til at grine. Ulemperne til gengæld er forringet koordination og problemer med korttidsudkommelsen, og så får man også rigtig meget foder på. Altså man bliver sulten. Det der sker, når man indtager det der sker, når man indtager cannabis, er, at oppe i hjernen der findes en neurotransmitter, der hedder anandamid, som findes oppe i hjernen, og det er den, som man kan se øverst her, de små grønne, der fiser rundt. Det der sker er, at kroppen sender et signal op igennem den her neurotransmitter, og siger, at jeg er sulten, for eksempel. Så bliver de her anandamider ind over synapsen og hen over til den anden neuron, som så sender signaler videre til kroppen, at den skal føle sig sulten, eller hvad det nu er, den siger. Ja, de kan faktisk, smart som det er, fordi når de så det der så sker, når man ryger, det er, at den her anandamid, den bliver erstattet af THC. Så hjernen, at man er sulten, så er det THC, og sender signalet videre. Så den overtager anandamidens arbejde. Og det der så sker, når signalet er sendt, så bliver THC'en frigjort igen, og den binder sig så til fedtvævet i kroppen og bliver nedbrudt der. Belønningscentret, som stimuleres af neurotransmitter, dopamin, bliver også påvirket indirekte af cannabis. Der har det noget at gøre med den GABA-receptor, som sidder i hjernen. Er den samme, som vi skal snakke om. Det der sker, indtager cannabis, er at cannabis, cannabinolen, hvad gør for, hvad GABA gør først, det er nok meget smart. GABA, at der ikke bliver frigjort for meget, eller noget dopamin overhovedet, når der bliver sendt et signal igennem her. Og det cannabis er, at den går ind og finder sig her, og den her GABA neurotransmitter, som aktiverer mere for dopamin, som så receptorer her, så man kan føle sig rigtig på, som er det der sker.
Ja, cannabis stimulerer simpelthen den her dopamin i hjernen, og den afhængighed, man kan få af ryge for meget hash, øh, den er altså ikke som sådan en afhængighed i det. Det ikke er en fysisk afhængighed, så det er ikke et stof, som kroppen skal have for at få stillet sine behov. Det er det, der sker. Det er noget, der sker op i hjernen. Det er en psykisk følelse af, at man har lyst til at føle den her kæde igen, som gør dig afhængig. Så det er ikke lige så stærkt vanedannende som speed eller kokain, men er stadigvæk vanedannende. Konsekvenserne kommer vi igennem ved at snakke om 4 centre i hjernen, som er hippocampus, der står for hukommelsen, hypotalamus, som er sultcentret, og cerebellum, som står for balance og koordination, og sidst men ikke mindst basal ganglia, som også står for noget koordination. De her centre indeholder alle sammen neurotransmitter, som kan tage imod cannabis. Og den første er hypotalamus, som sørger for, at vi føler os sultne og får foder på, når vi ryger. Og den næste er cerebellum, som giver os en forringet balance. Og så er der basal ganglia, som, jeg ved ikke, det må være sådan noget. Jeg er lidt i tvivl om, hvad meget forskel den har i forhold til cerebellum, men jeg vil gå ud fra, at det er sådan noget finmotorik, den styrer. Så det er man heller ikke så god til, sådan noget med at sidde og finpudse og male Warhammer og whatever. Det er det.